Du lytter til Sundforskning-podcast. Her kan du høre artikler fra bladet Forskning. Det handler om viden, videnskab og naturlig velvære. Sundforskning sætter lup på luftvejene af Marianne Pell. Lad mig begynde med at understrege, at min artikel ikke handler om den skræmmende coronavirus. Den handler om, hvordan jeg lærte François at kende for flere år siden. Vi mødtes i bjergene Venise, hvor han glad og gerne fortalte om naturens mangfoldige evner til at skabe sundhed for dyr og mennesker. François har været jorden rundt og fundet de bedste studier, de bedste afgrøder og opdaget urter, der lever i den vilde natur og som kan gøre en forskel for vores sundhed. Det har blandt andet bragt ham til oldgamle tidsskrifter fra Mellemøsten, hvor supermoderne universiteter og forskningsinstitutioner har sat gamle og nogle gange glemte ingredienser under lup. Her er det droger til luftvejene med et indhold, der generelt virker på luftvejenes sundhed, der har været genstand for hans nysgerrighed. Når en forsker ud i urter begynder sit arbejde, er det jo både et studie i menneskets fysiologi og et studie ud i, hvilke plantedele, der kan støtte denne fysiologi. Hvad er det, vores luftveje har mest brug for? Jeg spurgte François, som jeg mødte i bjergene i Nice, lang tid før vores lande lukkede ned, om hans tanker og idéer, og hvordan de så landede i et dansk produkt, Deep Breath. François ønskede at kunne, støtte luftvejene i at undgå den inflammation, der ellers kan skabe en ufuldstændig vejrtrækning. Skabe gode betingelser for den lokale mikroflora, så den bedre kan afværge, hvad der måtte komme af udfrakommende udfordringer fra bakterier og virus. Hjælpe de små femmerhår med at kunne fortsætte deres arbejde med at fjerne skidt og snavs fra bronkierne. Fjerne unødig slim, som skadelige bakterier kan tage fodfæste i. Styrke det lokale immunforsvar. Hjælpe luftvejene med at fjerne frie ildradikaler, som ellers kan skabe ravage på cellevæggene og styrke alveolernes vægge. Undgå hoste, der kan skabe unødigt anstrengt lungevæv. Hjælpe kroppen til at producere mere elastin, et protein, der gør lungevævet mere elastisk, så det bedre kan reagere positivt på at føre ild ind i blodet og fjerne koldioxid. Fra bladene på den japanske mispel finder du aktiv ursolsyre, der udover at være en god antioxidant, også kan skabe bedre betingelser for lungevævet, så det lettere kan reagere, eller man kan forebygge, at stivhed og arvæv opstår i lungerne, som naturlig nok kan hæmme både optagelsen af ilt og afgivelse af koldioxid fra blodet. I det hele taget sørger ursolsyren for at skabe bedre forhold for alle celler i kroppen men er her valgt i Deep Breath for sin evne til at få skabt eller vedligeholdt et sundt lungevæv. Myrde har traditionelt været anvendt til mange typer af lungeudfordringer i tusindvis af år. Plantens evne til at hjælpe vores naturlige mikroflora med at jage fremmede indtrænger på porten, så de ikke skaber ravage, har gjort myrde til en særlig anvendt plante, som har været kendt og anvendt især i Nordafrika og Sydeuropa. Den virker krampeløsnende, bronkeudvidende og er med til at regulere blodårenes spændingstilstand. En evne, der er vigtig, hvis man er udfordret med kroniske lungeproblemer. Og så er den også kendt for, gennem sit indhold af eukalyptus, at modvirke tør hoste og andre fortrædeligheder, hvor inflammationer er involveret i luftvejene. I New Nordics produkt har de både tilsat ekstrakt af bladene og brugt olien, så plantens egenskaber kommer i fuldt flor. Og når ja, så er der også lige mytocomolone, som selv i små doser virker inflammationshæmmende på lungerne. Det samme har François gjort med sort kommefrø. Her er anvendt både en ekstrakt og den etæriske olie. Her er det igen en vigtig plante eller retter dens frø og olie, som kommer fra Mellemøsten. Den er stærkt inflammationshemmende, styrker elasticiteten i lungevævet, er bronkeudvidende, så man bedre kan få luft og er samtidig krampeløsnende, en effekt, der er vigtig ved mange former for hoste og belastende sammentrækninger. Den virker også slimløsnende. En ekstrakt fremstillet af pomelo og med et standardiseret indhold på 40% naringenin støtter kroppen i at danne stærke bronkevægge, skaber gunstige forhold for alveolerne og hjælper i øvrigt kroppen, ligesom sort peber, med at øge optageligheden af vitaminer, mineraler og planteaktive stoffer. En virkning, man blandt andet har set på polyphenolerne, som er en stor gruppe af antioxidanter, man finder i grøntsager, frugter og i f.eks. rødvin. François er alt i alt glad for produktet Deep Breath, som efter hans bedste mening opfylder de kriterier, han har stillet op for et produkt, der skal have en bred støttende effekt på lungevævet. Det kan bruges forebyggende. Det kan bruges sammen med lægeordineret medicin, og ja, synergi er ikke kun et begreb mellem de enkelte plantedele og de tilsatte vitaminer og mineraler. Det er også en brug mellem læge og klient til at kunne gøre noget ekstra fra betrængte luftveje, slutter François, mens han fortsætter turen rundt i engen, der ligger højt oppe over den franske by. Denne artikel er fra august-september 2020. Indtalt af Sebastian Lundqvist. Find flere artikler fra Sund Forskning på vores hjemmeside eller i din foretrukne podcast-app. Du kan også vælge at abonnere på vores podcast, så bliver du holdt azure med de nyeste artikler.